Se! Au! Hvad med at snakke med en seng? Jeg mener, det er jo her, det sker, ikke? Godt sagt, kammerat. Wow, en seng og pude! Og glem ikke dynerne ovenpå, og mig, madrassen nede under, ikke? Yeah. Godt sagt, kammerat. Varm og dejlig. Nemlig, tag en skraver på mig, så er du lige straks så god som ny. Hvad? Søvn, det hjælper med at holde dig sund og giver dig god ny energi. Godt sagt, kammerat. Mm. Wow. Om dagen, om natten, det er lige meget. Der er altid tid til at få sig en lille lur. Unge, vil I godt være stille, tak. Der er altså nogen, der sover herovre. Undskyld. Se, fuglen sover på sin ræge. Ja, nemlig. Det er der, fugle sover. Og tag så lige og husk det. Vær stille. Ja, ja, stille. Stille. Ikke alle fugle sover i deres ræder. Flamingoer sover, mens de står på et ben. Godt sagt, kammerat. Og se, du tæt tænker på Elmo som en flamingo. Ha, at hun står på et ben. Og der er andre dyr, som sover i deres rede. For eksempel et egern. Og flagermus sover, mens de hænger med hovedet nedad. Wow! End man må tage bedre fat. Hej. End man kan rigtig godt lide søvn. Og der tæer kan rigtig godt lide søvn også. Derfor skal vi nu synge en sovsang. Hey, ved du egentlig, hvad en sovsang bliver kaldt? Hvad? En vuggevise. Godt sagt, kammerat. Men lige så. Nu skal vi synge en sovevuggesang. Og du må gerne synge med. Så er vi i gang. Sov, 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 sov